Hej, jeg hedder Anne. Jeg vil godt vise jer, hvordan man folder et stræklagen. Et stræklagen er sådan en elastik hele vejen rundt til en boksmadras. Og der er en ret og en vrangside. Jeg tager retsiden ind mod mig selv og tager fat i hjørnerne på den lange side. Så lægger jeg det ene hjørne ind over det andet. Og sætter den ene hånd ind i hjørnet igen. Så finder jeg det tredje hjørne og finder spidsen og sætter op i de to andre hjørner. Spids, sætter min ene hånd op i. Og så finder jeg det fjerde hjørne. Spidsen, sætter den op i de tre andre. Så tager jeg min ene hånd stadig holder op i spidsen. Og retter snipperne på de to andre. Sådan. Så går jeg hen til et bord og lægger det sammen. Jeg har nu lagt lagenet på et bord. Glattet det ud, og de fire hjørner ligger her. Så lægger jeg det tre gange sammen på den ene led først, og bagefter tre gange på den anden led. Hvis det er et større lag, så kan jeg jo lægge det fire gange. Sådan. Så fylder det ikke ret meget i skabet.